Altså, det bringer en masse minder frem og en masse glæde, fordi det var virkelig en fed periode sidste gang. Så jeg glæder mig til at komme i gang med det igen. Det der med at være blevet testet 550.000 gange for at komme ud og være sammen med nogle kollegaer, det er det hele værd, vil jeg sige. Så jeg glæder mig rigtig meget til hele dagen i dag at være tilbage, ligesom føle, at man faktisk er tilbage i sit rette element og omgivet af fantastiske kollegaer, så glæder jeg mig helt meget til. Altså, jeg tror, at foråret 2022 bliver fuldstændig vanvittigt på så mange måder. Folk har virkelig et behov for at færdes omkring, eller være omkring andre mennesker, og føle den her glæde her, som jo musik er rigtig god til at være med til at understrege, så jeg kan forestille mig, at det bliver fuldstændig crazy.